Hej, og velkommen til Emma Games. Hej, jeg sidder her også. Han er lidt hæs. Meget. I dag, som I kan ikke se, så skal vi spille noget Jeg kan lige se, hvad det hedder. Bike Race, Ja. som jeg er ekstremt godt på, og det er for inden der spiller. Som sagt, Markus. Vi skal prøve at spille. Det skulle man da ikke, Markus. Hvad? Man skulle da ikke bare bakke. Eller komme op med hvad det er. Eller jeg style. Fortæl om. Vi starter med dessert, fordi vi elsker dessert. Så starter vi med den. Nogle ny her. Nej, det er den bare hele tiden. Okay. Så starter vi sgu. Fordi de kraftedeme ikke gider lave den. Og jeg så en rekord. What? Nej, det gør jeg. Jo. Bedste timer, jeg fik gjort det. What the fuck, det var hurtigt. Så kommer du for mig i det her. Bare ved ham, der er den usynlige mand, det er Rette. Og nogle gange lidt mig. Pis. Nu slår mig. Okay. Fucking nu det. Som I kan se, er det sådan et... Ikke klamt. Ikke sjovt, men jo, sjovt nok. Lidt sjovt. Altså, Vi ved godt, hvis det er sjovt. Men I kan se, det handler om at klare baner. Og så har man en motorcykel. Man kan så få forskellige. Den der mærkelige dims, det er den første. Og den er ikke så god. Så nogle baner er den, men ikke alle. Som I kan se, er jeg så fucking skide dårlig til at lort. Så ja, det skal fandme nok blive hyggeligt. Ja. Hvor langt du skal den cirka være i alt? 4 minutter? Skal du så også sige i det video? Hej, lige meget. I skal ikke tage, hvad han sagde lige der. Se der, nu bliver vi kraftigt med kassen. Ja. Jeg vinder mod dig. Jeg vinder mod dig. Jeg sidder og spiller her i gamer hele natten. Gør du? What? Altså, det er ikke så realistisk, som I tror, det er. Realistisk? Ved du, hvad det er? Det skal jeg ikke se helt taget. Ja. Det er bare lidt nemmere. Oj! Fuck, det der, det var godt. Ja, det er bare aldrig, som du siger. Som du siger. Ja. Jeg ved det. Hvad baner vi egentlig i gang med? Hvad? Som I kan høre, så ved I ikke, hvilken bane vi er i gang med. Jo, nu er vi i gang med 9. Fuck er det der, ikke noget. Nu er jeg færdig med alle dem her. Og vi har spillet 3 baner, og vi har fået 3 stjerner i alle. Så kører vi kraftigt med igen. Så er det lidt ærgerligt, at vi ikke har en isbil med. En iscykel. For vi fik sgu det samme. Kig her. Samtidig. Helvede. Så vi kan se, at jeg har lort til. Skal jeg så prøve det på? Det skal du faktisk ikke, som sagt. Okay. Så kører vi, og vi kører. Og nu kører det ikke med klatten. Ej, det er jo til på at søge den der streg der. Den skulle bare lige rammes. Ej! Hvad fanden? Nej. Haha, vi ses. Ses. Jeg flyver. Du laver heller ikke skills som mig.
Jeg laver det. Nej, Kan vi lige forhjule her? jeg vil sige, at jeg skal lave skills. Og så... nu har jeg noget, vi skal prøve. Fans. Ikke fan. Altså, I er ikke kun min sagt. I er heller ikke vores begge tos. I vores YouTube-kanal. Hvad fuck er det der? Jeg kunne. Så du må lige vente med at begynde, ellers skal vi spille sammen. Er det godt, det der? Nu er det bare procent. Her kan jeg kræfte. Du gør det billigere. Okay, så gider jeg kræfte. Mægtig lort. Altså, han gør bare tingene meget billigere, det er... Jo, det er begyndt. Ja, det er sådan en Og vi skal ikke zigzag-bane. Og jeg tror, jeg slår aldrig så kort. Au! Som sagt, min egen. Meget Jeg slog den sgu med meget, Ralle. Og det her spiller jeg ikke også. Det downloadede jeg i går. I forgårs. Foregår. Prøv at se, hvor langt den er. Der er kommet 3 baner. Jeg kan ikke komme forbi længere. Jeg skal bare sige, at han bare sidder og gamer. Ikke hele tiden. Du gør det i skoletiden. Ikke i timen. Hvad fanden gør du så? Jeg kigger på det. Og for det første siger jeg ikke, at du selv når kigger på det. Det er vel helst ikke lyst til at sige. God joke. Det er dog holdt din fucking kæft. Så kan vi... jeg så ret det med hans rekord. Ikke hvis jeg når den før dig. Prøv at se. Okay, Ralle. Jeg kan jo se det her på. Men... Nej, du kan ikke. Nej, du kan ikke. Så hvor meget slår den her. Så laver jeg lige en fordel her. Okay. Det var mening at slå den bare der, og så... så er de der fans. Ikke eller ikke fans. YouTube. Ja. Hvordan kommer vi laver video? Om vi laver videoer. Om vi gør. Fuck! Som I kan se, har vi det så er Emma ikke god til det her. Og lave lidt ved spille. Så at jeg filmer, og I kan se, at Markus er det er som sagt ikke ham, der er den usynlige. Nej, faktisk. Og nu er det Ralle, der spiller. Som I kan se, er han pissehammerende dårlig. Det er ikke mig, der spiller lige nu. Det er ikke mig, der spiller lige nu. Det er dårligt, han er. Helvede. Han har øvet sig i fucking lang tid, jeg siger bare. Det er dig, det der. Derfor han sidder og gamer det. Ja, det har og på se, endelig når han klarer den. Så går det galt. På se, glemmer han virkelig at bremse? Og nu er det ham, der spiller. Ja, det var Markus først. Hej! Det er Markus, der er skyggen. Okay, jeg var faktisk... Det er Markus, der er skyggen. Er det? Ej, så I ved det. Så... Okay, som sagt, så er jeg faktisk rimelig dårlig. Du skulle der sige fans. Eller... Ikke nu. Du skal lige se det der. Jeg hang bare. Fuck, den var 9 minutter, Markus. 10. Så jeg stoppe den.
Ja. Okay, fans. Okay, Emmaus. Nu vil vi gerne sige farvel. Hej. Hej.